Wagner sidder her på Hammers hus og nyder udsigten. Jeg skal jo gå den der vej hjem til Gudhjem. Og prøv at se her, hvor jeg sidder. Jeg sidder jo lige her. Hvor har vi der? Oppe. Fantastisk udsigt herfra, ikke? Den vej skal jeg hjem af til Gudhjem. Og man kan jo godt se, at man kigger her. Der var der Hammers hus. Det var en fantastisk udsigt, de har haft ud over de der skibe, der kom ind her, ikke? Man kan jo godt se, at det har været et... Det her har været et bankcenter, eller et bankcentrum. Kronborg og Helsingør kan gå hjem og lægge sig. Det er før Christian den 4. tid. Han var ikke anden plattenslager, og han tabte alle krig. Men her snakker vi om noget Danmarks historie, der er meget mere værd end Christian den 4. Hammers hus. Korsridder. Lang tid før København faktisk eksisterede, hvad næsten siger. Det er nede, ikke? Det er hårdt for hesten at trække.